Mange siger, at Johanne Louise Heiberg var sin tids største skuespiller, indiskutabelt endda, og måske var hun endda den bedste gennem alle tider for sikkert en udstråling osv., og vi bliver nødt til at tro dem på ordet. For vi har ingen optagelser af fru Heiberg, hverken lyd eller film. Vi ved ikke, hvordan hendes stemme lød, og ej heller, hvordan hun fremførte sine roller. Er det muligt at overleve som en slags udokumenteret diva i en så billedrig og billedkrævende tid som vores? Der eksisterer ganske vist en del malerier og fotografier af hende, men altså som sagt ingen optagelser. Kan hun ikke dermed risikere at glide i glemsel? Det kan der godt være, men det kan også være, at det netop er en del af fascinationen, denne viden om, at der for cirka 150 år siden levede dette billedskønne væsen, hvis bevægelser var så og så graciøse, hvis stemmekræfter både spinkel og kraftig på en gang, og ikke mindst, som gjorde mændene aldeles kuldret ind til det selvmordstruede, blot de så hende optaget en eneste gang. Vi tænker, hvordan i alverden bar hun så ad med det, og har ikke en chance for at finde ud af det, og måske kan netop det forhold, det mystiske, være med til at forgylde og forhøje piedestalen under divanen. I en tid, hvor alt bliver gennemdokumenteret, dokumenteret, hvor mobiltelefoner med kameraer hives op af lommen, og blot den mindste usædvanlighed viser sig, hvor efter det offentliggøres på f.eks. Facebook, set fra sådan en tid, som jo altså er vores, hvor vi er udsat for en strøm af offentlighed og offentliggørelser, er det jo fascinerende at skrue tilbage mod en tid, hvor en kvinde angiveligt leverede det ene mindeværdige øjeblik efter det andet og som forblev netop det øjeblikke. Men det er ikke bare for det tilbageskuende blik, hun har værdi. Johanna Louise Heiberg læmliggør i alt sit fravær teaterets væsen. For selvom man her altså på teateret gestalter både det ene og det andet, det er sådan set det, det er til for, ender det væsentlige jo alligevel med at foregå i betragterens hjerne, hvilket hun påpeger ved ikke at være der alligevel, være fætteret og dyrket som en forestilling. Johanne Louise Heiberg blev født i 1812. Hun hed oprindeligt Petges til efternavn, men hun blev en ret ung alder gift med den berømte forfatter og senere teaterdirektør, Johan Ludwig Heiberg. Johanne Louises forældre kom fra Tyskland. Moren var jøde, faren katolik. I starten boede familien på Nørrebro. Derefter flyttede de omkring på grund af råd i økonomien. Faren havde en tendens til at drikke de penge op, som moren tjente. Johanne Louise havde ikke en ulykkelig barndom angiveligt, men det kan vel godt betegnes som rådet. En indikation herfor er, at det var noget, før hun kunne tale et ordentligt dansk. Skolegang var ujævn. Johanne Louise, eller Hanne, som hun blev kaldt derhjemme, havde talent for at optræde, både danse, synge og spille skuespil, og det åbenbart på en særdeles yndefuld måde. Hun søgte som otteårig sammen med sin lille søster optagelse på den kongelige balletskole, som dengang lå i Hofteaterets gemakker, som en Begge søstre blev optaget. Der blev holdt øje med balletbørnene på talentspejdermaner, og især Johanne gjorde en god figur. Hun blev udtaget til roller som balletsulfide i nyerne. Ny. I disse roller gjorde hun også indtryk. Hun havde dette ubekendte iser over sig, som man i dag vil kalde x-faktor, og som gør, at man kommer ud over scenekanten, har en udstråling, der rækker ned på de bageste rækker. Hun fik stadig flere deciderede skuespilroller, og da hun nåede teenageårene, var der endda skuespilforfattere, der skrev roller til hende, altså hele dramaer, hvormed de fik anledning til at se hende for sig, når de formulerede nymfens replikker. Nymfen, sylfiden, den spirende kvinde, var en populær figur på det tidspunkt, som vi snakker om her i romantikken, og Johanne Louise Heiberg udfyldte den rolle med bravur. Der var også en anden idé, som var populær i tiden, og som hun så at sige bekræftede rigtigheden af. Den nemlig, at der som man er et naturtalent, så er det ubetvingeligt, og så er det ligegyldigt, hvilket kår man er vokset op under. Naturen må ytre sig, den fine sjæl, geniet må bryde frem, uanset hvor meget biografisk skidt, der omgiver det, eller frem ligger over det. Johanna Louise Heiberg inkarnerer på en måde historien om H.C. Andersens med ælling der jo på sin side selv er historien om H.C. Andersen. Billedhuggeren Bertel Thorvaldsen kom i også fra fattige kår og voksede sig stor på kunstscenen. Alle tre berømte skikkelser, Bertel Thorvaldsen, H.C. Andersen og Johanne Louise Heiberg, er uløseligt knyttet til den danske guldalder. Da Johanne Louise som 19-årig blev gift med forfatteren Johan Ludvig Heiberg fik hun ikke bare adgang til, men blev en del af de allerfineste, højborgerlige, højkulturelle cirkler. Dannelsen formelt drev ned af væggene i det hejbærske hjem. Hyppige gæster var biskopper og videnskabsmænd og landets ypperste digtere. Men hun klarede skiftet til social klasse 1 med elegance, den relativt uddannede pige, fordi hun var så ualmindelig kvik, og fordi hun havde charme selvklart. Og må ikke også de mange aldrende herrer har betragtet det som charmerende, når hun har trådt ved siden af etiketten eller har vist sig uviden om dette eller hint. De har set det som søde træk af noget autentisk. Johanne Louises mand, Johan Ludwig, jo, de moder sig også selv lidt over navneligheden, var en forfatter med en filosof i maven men han skrev også skuespil, blandt andet til sin kone, og han blev ansat som teaterdirektør på det Kongelige Teater i 1849, faktisk i anledning af grundlovens indførelse. Man krævede i den anledning nye folk i toppen af statens institutioner. Han repræsenterede i midlertid en ældre opfattelse af, hvad der var ordentligt teater. Han brød sig ikke meget om den mere realistiske spillestil, der var ved at vinde frem. Nu er stridigheder på et teater, og der er slet ikke på det kongelige teater noget særsyn, men den teaterstrid, der her er tale om, var en anden karakter. Den var ikke blot personbaseret. Den sugede næring for de brydninger, der foregik i store dele af det europæiske kulturliv. Man søgte at gøre op med skuespilleriets store følelsesudbrud og dramaernes tendens til at fjerne sig fra det levede livs replikker. Man søgte med andre ord væk fra det romantiske mod det mere realistiske brydningen var så konkret, at Johanne Louise Heiberg, der sammen med sin mand repræsenterede den romantiske skole, indimellem kunne spille over for realistisk indstillede partnere på scenen, også i klassikere som Romeo og Julie, hvilket gav løjerlige resultater. Johanne Louise Heiberg boede det meste af sit liv på Christianshavn i Søkvesthuset, hvor hendes mand residerede. Efter sin mands død flyttede hun til Østerbro, hvor hun købte en større villa. Hun trappede ned for skuespilleriet, tog fat på at skrive sine erindringer og forsøgte samtidig at opdrage på de tre piger, som hun havde adopteret for Dansk Vestindien. Det første lykkedes temmelig godt. Heibergers erindringer regnes i dag for et af guldalderens væsentligste litterære værker, uanset at det er meget underagtigt, tenderende til det skønmalende eller ligefrem løgnagtige. Det sidste, opdragelsen af de tre adopterede piger, der var søstre, lykkedes ikke særlig godt. De blev forkælede, fordi de skulle have alt det, hun selv havde måtte undvære i sin barndom, og de var til sidst svære for folk at være i stue med. Johanne Louise Heiberg døde juledagene i 1890 som en 78 år gammel kone. Sylfiden tjekkede ud.